Hej. Hej. Sig noget til en lille. Bare sig mig. Sig noget. Okay. Velkommen til Madsens grimme lille quiz. Ja. Er det en quiz? Gulle, du går bare lige ud i sengen, okay? Okay, Gulle. Gulle, du skal svare på hvor grim ham der er fra 1 til 10. Gulle, sæt dig i seng. Du gør det forkert, det gør det meget forkert. Ja. Hold nu din kæft. Okay, prøv at høre. Den her video har vi lavet, fordi at det her, det er en parodi på en måde at spørge Kasper. Så I kan subscribe, I kan abonnere, I kan stille spørgsmål hernede. Og ja, så svarer vi på dem nok i den næste video, eller sådan noget, ikke? Så vi ses, ikke? See you later, bitches. Yeah. Yeah. Wee.